Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. Jeg hedder Bjarke, og jeg er leder for DTDT, som er Danish Taekwondo Demonstration Team. Vi kan levere hårdslående underholdning på en måde, som jeg ikke har set andre lave det før. Det har vi trænet på mange år, og nu vil vi gerne vise det. My name is Bond. James Bond. Jeg har altid synes Daniel Craig var en rå fætter. Lige nu ligner han mest af alt et afsuttet bolse. Jeg følte, det var tilbage i sådan noget start 90'erne i sådan et arcade-spil, ikke? Så jeg synes, de var mega seje. I får et ja fra mig. Ja, I får et ja fra mig. Ja, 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 ja. Hvis du har lyst til at se mere guld fra Danmark har talent, kan du selvfølgelig bare finde os på YouTube, Facebook eller Instagram. Ha' en rigtig god dag.